Jeg hedder Alice Anastasia. Jeg bor nu i København på andet år, men er aarhusianer. Jeg vil ønske alle aarhusianer en rigtig glædelig jul og lykkebringende nytår. Og minde jer om, at I skal bruge byen, for den er jo fantastisk. Bare at gå igennem langs åen, det er jo en fantastisk oplevelse. Og det ser man endnu tydeligere, når man kommer med jævne mellemrum. Og det er en åbenbaring at opleve.